Så er Bailey i gang igen med frikadeller og bønner og noget kartoffel. Ja, igen. Han er sær. Han er så sær. Han elsker det, hva'? Ja, han elsker mig. Havyasa er tilbage igen med Bailey Special. Jeg elsker med mad her, men træk på, de har hele tiden. Woohoo, Bailey. Kom så, Bailey. Kom så, Bailey. Eller som mig og Mikkel siger, Bailey. Mor, hun kalder lige af. Mikkel er faktisk min bedste ven. Og det er mormor, der snakker i baggrunden. Hun er lidt skør. Men er jo ikke på det is? Ja. Vi fik is den anden aften. Det går lige lidt. Jeg er på vej. Skør hun. Ved du hvad, jeg lige står lidt, så det kan tørre. Det er lige nok til os, det er lige dele, vi tre. Ui. Fordi at nok på hele. Jo, den kan lukke den op, Peter. Kan du ikke have til låg op? Skal du ikke have noget mere? Lige låg, det skal lige tage sammen, så kan jeg lige stå og tølle lidt op. Der er den. Først lige. Woohoo! Han var med. Jeg tror, vi skal have frikadeller i frysen. Jeg tror, vi skal bruge dem alle sammen. Så er man nok dumme. Bailey, det kan du lide, hva'? Hop. Det er det mange middag til mig, Bailey. Det er jo. Ej, Bailey, jeg optager det her, ikke? Nu skal du lige stå stille. Sådan oppe. Det er jo godt, det passer lige til os. Kan vi stå, vi er... Vi skal lige stå som... Bailey, Lulu er vist lige ved at gå i gang, hva'? Ved du hvad, så tager vi det. Så kan vi dele det i. Havyasa Special med Bailey. Bailey Special. Gå på YouTube. Og find Havyasa. Eller hvad jeg nu hedder. Eller bare søg på Bailey spiser alle. Det kan man også. Eller, ja. Bailey spiser alle del 1. Eller Baileykon. Eller nogle af mine andre klassikere. I'm sorry, at min video, at jeg ikke rigtig lægger noget gameplay ud. Det er fordi, at jeg har ikke plads. Nå, det var det. Jeg takker af for denne gang. Vi ses.